Nu er vi nået til det punkt, hvor vi skal reflektere over vores ord. Hvad er det for nogle ord, vi bruger, og hvad er det så, at de forskellige ord kan komme til at betyde? Og måden, at vi lige varmer op til det på, det er, at I nu som selvreflektion, og det vil sige uden at snakke med de andre, skal I inde i jeres hoved udvælge jer en borger, som I kommer hos, hvis adfærd undrer jer. Bare en enkelt. Ja, så er tiden gået. Det er selvfølgelig ikke just det hele menneske, man lige får beskrevet på 3 minutter. Men det er også mere bare ment som en opvarmning. I forhold til lige at have mulighed for at se nærmere på, hvilke ord er det, når I sådan bare lige bliver presset til at sprøjte nogle ord ud. Hvad er det så for nogle ord, der dukker op på jeres papir? Og det kan I sådan sidde og reflektere over, fordi nu vil jeg gerne komme med forskellige postulater om, hvad vores ord kan komme til at betyde for vores evne til at kunne finde på strategier. Fordi det er det, vi vil. Det er jo det, det handler om. Det er jo derfor, at vi gør os al den her umage med at vide så meget, lære så meget og prøve at forstå det her menneske. Det er jo for at kunne designe strategierne, så de kommer til at hjælpe mennesket. Men at kunne finde på de her strategier, det er jo ikke nemt. Det ved I jo om nogen. At kunne finde på strategien, så det lige kommer til at virke her, i lige præcis den her situation, med lige præcis det her menneske. Så mennesket opnår det, som giver mening. Så derfor så er det jo vigtigt, at vi bruger de ord, som giver os mest mulig kreativitet til at kunne finde på de individuelle strategier. Det er vi meget afhængige af. Og de ord, som I har skrevet ned på jeres papir, og de ord, som vi ellers går og bruger sådan i daglig tale, det kan man langt de fleste putte ind i de her 4 kasser, som jeg har tegnet op her. Hvor der vil være en del af vores begreber, som jo beskriver adfærden. Nu var opgaven jo også, at I skulle vælge jer en borger, hvis adfærd undrede jer. Så det ville da være oplagt, hvis I lige brugte et stikord eller 5 på at skrive noget om lige præcis den her adfærd, som I finder så forunderligt. Men i det hele taget, så beskriver vi jo adfærd. Så der vil være en del adfærdstermer om, hvad er det, de går og gør, og hvad er det, de går og siger. Så vil der også være nogle begreber, som er hentet fra personlighedspsykologien, altså hvor I beskriver nogle personlighedstræk. Nævner et eller andet med, at de er så og så charmerende, eller så og så stædige, eller så og så det ene og det andet. Og det er jo personlighedstræk. Det hører hjemme i personlighedspsykologien. Og de her mennesker, vi arbejder med, de har der så sandelig personlighed. Ingen tvivl om det. Så det kan man sige, det er jo også på sin vis temmelig relevant at lige at komme omkring. Så ved jeg ikke, hvor mange, der har turet driste sig til at skrive noget omkring udvikling, som om, at de var børn. Nu går jeg jo ikke og kigger i papirerne, så det er jo frit for, hvad I vil skrive. Men nogle af jer har måske nævnt noget om det her omkring, at folk de sådan er gået tilbage i deres udvikling. Har brugt nogle ord som umoden, eller barnlig, eller måske endda nogle af de her, han er som en 5-årig, eller hvad det nu kunne være. Trods alder, teenage-agtig, hvad det nu ellers kan være for nogle betegnelser, som er et udtryk for, at vi synes ikke, at folk er der i deres udvikling, som de burde være. Det kan jo smutte, når man kommer til at bruge begreber derfra. Så det er der måske nogle af jer, der også har. Det er i hvert fald noget, som vi ret hyppigt kommer til at bruge sådan i daglig tale. Og så er der den sidste kasse, som der forhåbentlig også har brugt en del ord på at beskrive, netop det, der er grundstenen i den neuropædagogiske tænkning, altså folks kognition. Sådan I har beskrevet noget om, hvordan er deres sprogforståelse, hvordan er deres sproglige udtryk, hvordan er deres hukommelse, hvordan er deres perception, hvordan er deres koncentration, hvordan er deres indlæring, hvordan er deres overblik osv. At I også har brugt ord på det. Det er jo også noget, vi bruger en del tid på i praksis, at tale om lige præcis de begreber. Så langt de fleste ord kan puttes i de her kasser. Og nu vil jeg tage det sådan kasse for kasse i forhold til at se, jamen hvad kommer det så til at betyde for vores strategier, når vi bruger ord derfra? Så hvis vi tager adfærdskassen først og kigger på, hvis nu at vi fortrinsvis bruger begreber, som beskriver borgerens adfærd, og vi måske bliver fuldstændig optaget af den her adfærd. Det kan vi jo se, hvis vi synes, at adfærden virker voldsom på os.
Så kan man så er det snublende nært, at vi fokuserer hele tiden på adfærden, på hvad vi vil have mere af, hvad vi gerne vil have, der skal gå væk. Og de strategier, at vi kommer i tanke om, hvis vi fortrinsvis er over i den kasse og bruger ord derfra, jamen det er jo strategier, som hører til inden for adfærdsmodifikation. Det bliver adfærdsregulerende. Fordi når man taler meget om adfærd, jamen så bliver det også strategier, som gerne vil gøre noget ved adfærden. Og så er det det niveau, vi holder os på. Og I husker den der tredeling fra i formiddags, med at adfærden, det er overfladeniveauet. Det er det, vi har observeret på, derfor er det interessant. Og derfor skal vi blive ved med at beskrive adfærd, fordi det er det eneste, vi kan se. Men hvis det er det eneste, vi taler om, så bliver strategierne adfærdsregulerende, adfærdsmodificerende. Og det var måske ikke det, vi ville. Men det vil være de strategier, vi kan komme i tanke om. Det vil måske være de eneste strategier, at vi kan komme i tanke om. Det er at ændre på adfærden. Ændre på adfærdsmønstrene. Vi skal have nogle nye adfærdsmønstre. Og hvis vi får det, så synes vi, at vi lykkes med vores arbejde. Men det er jo for overfladisk i forhold til at tænke neuropædagogisk. Fordi det, der er kernen i at tænke neuropædagogisk, det er jo at forholde sig til der, hvor folk reelt har problemer, og det er det kognitive. Så det, der er vigtigt, det er jo, at vi får oversat ordene. Vi får oversat alle de her beskrivelser, som vi har adfærd, og får det oversat til, jamen, hvad er det udtryk for i forhold til folks hukommelse, i forhold til deres koncentrationsevne, i forhold til deres sprog, i forhold til deres perception. Hvad siger det om det? Hvad gætter vi på, at det siger om det? Fordi så kommer vi til at gribe det helt anderledes an. Hvis vi har en borger, som spørger om det samme igen og igen, det er adfærd. Samme spørgsmål. Igen og igen og igen, dag ud, dag ind, måned efter måned, år efter år, samme spørgsmål. Hvis man holder sig til den rene beskrivelse, og kun taler om, at han stiller hele tiden det samme spørgsmål igen og igen, og det er en lille smule belastende efterhånden herhen på 7. og 8. år, at det er de samme spørgsmål. Og man bliver naturligvis en lille smule slidt, og får den her helt særlige form for neurale overparathed, sådan lidt tinnitus-agtigt, i forhold til, hvis han snart stiller et spørgsmål en gang til, så går jeg amok. Men hvis man holder sig til den beskrivelse, så er det jo, man går i gang med, at det skal han lige lære at lade være med, eller han skal stille nogle andre spørgsmål. Jeg skal i hvert fald ikke stille dem så tit, skal han ikke, fordi det er belastende. Det vil være adfærdsregulerende strategier, man finder på forskellige vis, og det kan være sådan noget med, at man så går i gang med et halvopdragelse med, du skal ikke stille det spørgsmål igen. Du har lige stillet det, lad så være med det. Eller man kan begynde at aflede folk, eller hvad det nu kan være. Men der agerer man jo kun på overfladen. Fordi det, der i virkeligheden er interessant, hvis man tænker neuropædagogisk, det er jo at finde ud af, hvorfor stiller han det samme spørgsmål. Og så er det, man skal passe på med sine tolkninger. Det er bare for at få opmærksomhed, eller hvad det er. Tænker vi farligt? Og så binder vi det op på, jamen han har en hjerneskade, så lurer mig, om der ikke er noget af det, der har med hans kognition at gøre. Er det eventuelt, at han ikke kan huske, at han har stillet spørgsmål? Er det det? Fordi hvis det er det, der handler om, at han ikke kan huske, at han har stillet spørgsmål, derfor stiller han det for ham for første gang, så bliver strategien jo en anden. Så bliver det jo, så skal man svare, som om, at det var første gang, at han stillede et spørgsmål. Og det skal man også 27. gang, hvis det er for ham. Føles som første gang, så skal I også svare, som om det var for første gang. Og det er det, man har glæde med at føre den samme samtale igen og igen. Men det bliver jo det, der bliver strategien. Og det bliver en ganske anden måde at lave strategier på, møde mennesket på, end hvis det har du lige spurgt om. At man siger, ja, bussen kommer kl. 15. Eller hvad det nu er, der bliver spurgt om. Så det bliver jo en anden måde at tænke på, og dermed også en anden måde at lægge strategier på. Så derfor skal vi have det oversat. Alle adfærdsbegreberne. Se, hvor meget siger det? Hvad siger det om folks kognition? Hvilke hypoteser kan vi opstille her? Fordi det kan også være, at han rent faktisk godt selv kan huske det. Der oplever vi også nogle gange, at han spørger om noget, og så hvis man spørger tilbage, jamen, hvad tror du selv? Så kan han rent faktisk svare. Så er, tænkt, så er det jo ikke fordi, han ikke kan huske det. Han kan huske både spørgsmålet og svaret. Så hvad har han nu gang i? Der kan være nogle af vores borgere, som har brug for at tjekke, at vi har styr på det, og det er derfor, de spørger. Så den der usikkerhed, og den der måske egen fornemmelse af, puha, jeg har ikke helt styr på det,
Så jeg tjekker lige, om personalet har, fordi hvis de har, så kan jeg slappe af. Men hvis de ikke har, så er jeg nødt til at vide det, og så skal jeg altså lige til at stresse lidt op over det. Fordi det kan også være historien på det. Og så ligger, hvis det er det, man finder ud af, jeg tror, det er det, så lægger man strategi efter det, men det bliver igen noget ganske andet, end den der irritation eller adfærdsregulering, at man kan køre, lige så snart, at man kun, han spørger om det samme igen og igen, og det skal man lige holde op med. Der er sådan set ikke noget galt med adfærdsmodifikation, adfærdsregulering. Det skal I egentlig ikke forstå som sådan. Det kan være rigtig, rigtig godt at bruge. Det kan være anvendeligt nogle gange. Altså det er jo det her med, at det skal jo være individuelt. Problemet er bare, at hvis man bruger adfærdstermerne, at så ryger man automatisk over i det adfærdsregulerende, adfærdsmodificerende, uden at kunne komme i tanke om, om andre strategier. Så det er mere det her med, at det føres af nogle bestemte spor, som vi måske ikke engang er klar over. Det er mere det, der er problematikken, og dermed indsnæver også vores mulighed for at lave de individuelle strategier. Men det skal ikke forstås som et angreb på adfærdsmodifikation heroppefra. Altså på den måde er der jo metodefrihed inden for vores felt. Det skal sådan set bare give mening i forhold til det her menneske, vi arbejder med. Adfærdsmodifikation har jo fået en lidt dårlig ry, men det er jo igen fordi, det ligesom konsekvenspædagogikken er blevet brugt som alibi for at gå rundt og straffe folk. Og adfærdsmodifikation har jo intet med straf at gøre. I adfærdsmodifikation arbejder man altså udelukkende med belønning. Og det kan give god mening at arbejde med belønning i forskellige sager. Andre gange så gør det ikke. Men det er mere det der med, det skal vi også kunne overveje, men vi skal også kunne overveje andre strategier. Det er vigtigt. Så det er det, der er risikoen ved at bruge mange adfærdsbegreber. At vi bliver gelejtet af en vej, som vi måske ikke ønsker. Når vi snakker personlighed, og bruger mange begreber, som egentlig er betegnelser for, som er personlighedstræk, og hvor vi dermed går ind og beskriver deres personlighed. Igen skal jeg skynde mig at nævne, at det er så sandelig relevant, fordi de netop har personlighed. Så derfor kan det være særdeles relevant også at beskrive nogle personlighedstræk. Men nogle gange, så kigger vi på den her adfærd og tolker det som værende udtryk for folks personlighed. Hvor det nogle gange ikke er udtryk for deres personlighed, men for deres hjerneskade og dermed for deres kognitive vanskeligheder. Så vi skal lige lure lidt på nogle af betegnelserne og se, er det deres personlighed i virkeligheden, eller er det hjerneskadens følger, at vi i virkeligheden ser her. Fordi risikoen ved at bruge mange begreber for personlighedspsykologien, det er, at man ikke kan finde på nogen strategier. Det vil typisk være det, vi oplever. At hvis vi har konkluderet om et menneske, jamen han er så og så charmerende, han er så og så stædig, han er så og så nærig, og så og så forkælet. Hvad skal man gøre ved det? Der har vi jo alle sammen en helt privat erfaring med, at folks personlighed, den laver man ikke op på. Der kan være nogle af kvinderne herinde, der på visse tidspunkter i deres liv har tænkt med nogle kærester eller ægtefæller eller noget svigerfamilie, at det der, det skal vi lige have lavet op på. Men så er der også flere af jer, der er gamle nok til at vide, at nej, det laver man ikke lige om på. Og nogle af jer måske også være projekter for MC'e kvinder, der gerne vil lave om på jeres personlighed. Det havde vi ikke noget held med. Så vi har altså en privat erfaring med, at andre menneskers personlighed, den laver man altså ikke lige op på. Dem, der er stædige, det går ikke af dem. Heller ikke, selvom man nævner det for dem. Så holder de ikke op med at være stædige. Og dem, der er nære i, uanset hvor mange gange vi påtaler det, så bliver de ved med det. Så det vil sige, at vi har en privat erfaring med, at når det handler om personlighedstræk, det kan vi ikke gøre noget ved. Så hvis vi tolker meget i personlighedspsykologien og i personlighedstræk, så bliver vi låst. Så bliver vi handlingslammet, fordi hvad skal vi gøre ved det? Man arbejder med en borger, han er stille. Altså alt kreativitet er væk. Hvordan skal man kunne arbejde med det? Så er der et personlighedstræk, et begreb, som hyppigt dukker op, når vi snakker om vores borgere. Ligesom et begreb som dogne. De er så og så dogne, der sker så og så lidt.
Så kan man sige, jamen det er nok fordi vi synes, at vi ser lidt for lidt adfærd. Og så laver vi en tolkning, der hedder, han er doven. Og så er man sådan lidt, ja, så kan man skælde ham lidt ud. Men hvad kan vi ellers gøre med det? Ingenting. Hvis vi havde oversat det til at handle om kognition, så ville vi jo sige om det samme menneske, han er initiativsvækket. Og så får man det ganske anderledes. Og så får man også nogle muligheder for strategier. Fordi dog, det kan vi ikke gøre noget ved. Initiativsvækket. Nå, det er det, han har svært ved. Det, han ikke kan tage initiativ til, det kan jeg jo gå hen og kompensere for ved at tage nogle initiativer. Når han endelig tager initiativ, så hvor jeg jo tænker, hey, nu er der virkelig noget, der sker noget her, hvor der er følelsesmæssigt, og det ene og det andet, og så meget energi på, at han rent faktisk er i stand til at tage nogle initiativer. Og så bliver jeg meget benovet over det. Altså, når den dovne endelig gør noget, så bliver jeg ikke benovet. Så bliver jeg sådan lidt, ja, det var eddermame også på tiden. Så bliver det mere den holdning, at folk kan møde. Men det er initiativsvækket, når han tager initiativ, så ser jeg det og bliver stolt på hans vegne over, hey, nu skete der noget her. Og resten af tiden tænker jeg i kompensation. Og jeg tænker mig meget nøje om i forhold til, hvad finder jeg på af initiativer, hvilke initiativer vil være meningsfulde i forhold til hans liv. Så tænker jeg ikke med dårlige mennesker. Men så tænker jeg med initiativsvækket. Så lige så når man bare skifter ordene, så dukker der en helt anden måde at tænke om det her menneske på, og en helt anden mulighed for at finde på strategier i arbejdet. For initiativsvækket, det giver nogle strategier i sig selv. Så er der sådan noget som egoistisk, var jo også noget, man kunne kalde nogle folk. Og hvis man skulle oversætte det egoistisk til at handle om kognition, så kunne det i hvert fald i nogle tilfælde være manglende overblik over sociale situationer. At man simpelthen ikke magter at have overblikket over alt det, der sker. Så derfor så kommer man til at tale lidt for meget om sig selv, og fremstår dermed som egoistisk. Eller man får ikke svaret ordentligt på det, de andre har sagt, eller man får ikke lige holdt de pauser, man skulle, eller hvad det nu kan være, fordi man ikke har overblikket. Men igen, behandler vi jo folk forskelligt, fordi hvis vi har en egoist, som taler for meget om sig selv, så risikerer vi at sige og skælde folk ud over det. Hvorimod hvis vi arbejder med mennesker, som har et nedsat overblik over komplekse sociale situationer, så går vi straks i gang med, kunne vi gøre den her sociale situation mindre kompleks? Hvad kunne vi gøre for, at der bliver alligevel skabt et overblik? Hvor kunne vi støtte og hjælpe og bygge stillaser i forhold til det? Og igen åbner der sig en hel verden af mulige strategier, bare ved at bruge et andet ord. Andre gange, så er det også noget med, at man også skal kende fænomenet. At man skal kende det der, at, hvordan man kan blive hjerneskadet. Der skal man jo vide meget, for mange af de her syndromer, som findes, og mange af de her forskellige følger, det kan man ikke regne ud, at det findes. Det er man nødt til at læse sig til, eller få undervisning i, for at vide, jamen sådan kan man rent faktisk have det, på grund af en hjerneskade. Fordi der er da lidt for mange mennesker med hjerneskader, der er blevet stemplet med, at de er løgnagtige, som værende personlighedstræk. Hvor det ikke er et spørgsmål om, at de lyver, men et spørgsmål om, at på grund af hjerneskaden, at de konfabulerer eller fabulerer. Altså, at deres hjerne digter sammenhæng på grund af hukommelsesproblemer. At de kan huske lidt hist, huske lidt pist, og så digter hjernen en sammenhæng. Sådan som den også gør i vores hjerner. Men der er ikke helt så langt mellem informationerne, så derfor bliver nogle lidt mere rimelige sammenhæng, vi andre får lavet. Men når det lige pludselig er meget langt mellem de få ting, man kan huske, så kan de her sammenhænge af hjernedigter blive pænt fantasifulde, og også lidt langt væk fra den virkelighed, som vi kan genkende. Men det er konfabulering. Det er en følge efter hjerneskade. Det er noget, hjernen gør. Hvorimod, hvis man lyver, og eneste gang vi lyver, så er der jo det fænomen, at vi ved godt, hvad der er sandt, men vi siger noget andet med et formål. Det er løgn. Men konfabulering har ikke andet formål end at beskytte organismen mod kaos. Der er ikke noget formål om at opnå noget, eller gøre noget, eller fortælle en bestemt historie om sig selv. Nej, det er noget, hjernen har gjort. Og derfor virker det som en sand erindring for mennesket selv. Det gør det jo ikke ved løgnen. Ved løgnen, der ved vi godt lidt, at det er ikke helt rigtigt. Men ved konfabulering, når vi konfabulerer, jamen, så tror vi selv på det. Så føles det lige så sandt som alle mulige andre erindringer. Og så bliver det en helt anden måde at lave strategier på,
Hvor dem, der lyver, der vil vi nok typisk konfrontere med, at du skal ikke lyve over for mig, du skal ikke finde på det der, hvor du så holder op, og du ved godt, at det ikke er sandt. Men hvis det er konfabulering, så ved vi jo, at vi skal undgå konfrontation som hovedstrategi. Fordi vi ved, at hver eneste gang, vi repeterer noget, så husker folk det endnu stærkere. Så hvis man konfronterer en konfabulering, jamen så laver man i virkeligheden en repetition. Fordi så siger man, nej, det er jo ikke rigtigt, og så gentager de det lige. Jo, det er rigtigt, fordi sådan og sådan og sådan. Så siger man, nej, det er så ikke rigtigt. Jo, det er det, fordi sådan og sådan. Så har vi allerede lavet to repetitioner, og konfabuleringen står så endnu stærkere og endnu mere sand. Så jo mere vi konfronterer, jo mere forhold vi repeterer, og jo mere sand bliver det for mennesket. Det var ikke det, vi var ude på. Så derfor så ved vi, at vi skal undgå konfrontation i alle de tilfælde, vi overhovedet kan. Aflede, gøre noget andet, prøve at lade glemslen virke. Fordi vi ved jo så også, at de er hukommelsesvækkede. Så derfor vil vi gerne lade glemslen virke ind i konfabuleringerne og prøve at få dem til at huske noget andet. Så begynder vi at tænke i de retninger, i stedet for den hårde konfrontation med, at du skal ikke lyve, og du skal ikke finde på det, og det er jo ikke rigtigt, hvad du siger. Og sådan som du husker dit liv, det husker du forkert. Jeg kender det bedre, end du selv gør. Det kan man jo ikke finde på at sige til en, der konfabulerer, og det kan man godt finde på at sige til en, der lyver. Så vores ord er vigtige. Derfor, når vi har alle de her beskrivelser af personlighedstræk, så skal vi lege med tanken om, jamen kunne vi prøve at oversætte det til at handle om kognitionspsykologi, og hvad giver det så muligheder? Jeg siger ikke, at fra nu af må man aldrig nogensinde sige, at de har en personlighed mere. Det er sådan, så firkantet skal det ikke forstås. Selvfølgelig har de en personlighed, og selvfølgelig kan de være det ene og det andet, det tredje, det fjerde, og altid have været, og det ene og det andet. Men prøv at lege med ordene, og prøv at se, hvad det så giver jer. Dels af rummelighed og forståelse, og dels af fantasifuldhed i forhold til at kunne finde på strategier. Så er der den her kasse med udvikling. Det har jeg allerede været lidt inde på. At det her med at se en hjerneskade som være noget, hvor man får en skade i voksencenteret, så man bliver som barn eller som ung igen, at det er der selvfølgelig ikke noget videnskabeligt belæg for. Så her der er noget mere firkantet, der siger, at alle de der betegnelser, man har omkring teenage-agtige og trodsalder, barnlige og umoden, og hvad har vi ellers, de skal alle oversættes til at handle om kognition i virkeligheden. Fordi vi ved, at det er der, hvor folk har problemet. Der er det hele muligt. Vi skal have luget ud for de der betegnelser. Fordi risikoen er jo, at hvis vi bruger betegnelser hentet for den der særlige variante udviklingspsykologien, det er, at vi begynder at behandle voksne mennesker, som om de var børn. Og det er nok ikke den eneste, der har hørt nogle klager over fra vores borgere. At de vil ikke behandle, som om de var børn. De vil behandle, som om de var voksne, fordi det er de. At de har et handicap, ja. Det er usynligt, yep. Men det giver os ikke ret til at behandle dem, som om de var børn. Indirekte i det, så ligger der jo også noget af en kritik af, hvordan vi behandler børn. Det skal vi ikke ind på i dag. Men vi skal ikke behandle voksne mennesker, som om de var børn. Og desuden, altså hvad er det så for nogle strategier, vi vil finde på? Det bliver sådan nogle opdragelsesstrategier. Og vi arbejder ikke med de her borgere, de er jo ikke visiteret til os, fordi de er uopdragende. Det har jeg endnu ikke set i hvert fald. At han er visiteret til det og det hjemmeplejeteam, fordi han er uopdragende. Ej, det er fordi han er hjerneskadet, og det er det, vi skal støtte og hjælpe med. Så vi skal jo ikke sætte forskellige opdragelses ting og sager i gang. Og vi skal ikke nødvendigvis rende rundt i zoologisk have med folk, for på den måde se, om vi kan udvikle lidt på dem, så de kan blive voksne hen ad vejen. Det var jo den gamle måde, vi tænkte om de udviklingshemmede på, at hvis vi bare udviklede længe nok på dem, så skulle de nok blive normale. Så skulle de nok blive voksne. At de fleste af dem så nåede at dø inden, det var så en anden ting. Men man havde den der idé om, at de var bare lidt tilbage. De var sådan lidt hemmede i udviklingen. Så hvis man bare kørte på med udviklingen, så skulle det nok komme. Og den idé har vi jo forladt. Fordi sådan fungerer det ikke. Det er jo en hjerneskade, de slås med. Og den udvikler man sig ikke ud af. Så lige præcis med den kasse, der skal vi have det oversat til at handle om kognition. Og man kan sige, hovedformålet med, at vi kommer til at tale så meget som muligt med begreber hentet fra kognitionspsykologien. Det er selvfølgelig det med strategier, som jeg har nævnt. Men en bonus ved at tale meget med kognitive begreber,
det er, at man automatisk kommer til at føle sig mere faglig. Fordi det her, det er jo den eneste kasse, som vi ikke bruger i vores privatliv. Det vil jeg i hvert fald antage. At det jo ikke, I går jo ikke og taler om jeres venners nedsatte sproglige spændvidde. Eller, det ved jeg ikke, hvor det er. Det er så forskelligt. Der er nogen, der har været inden for feltet længe, så man kan blive lidt skadet. Men som udgangspunkt, i starten, der talte vi jo ikke om koncentrationsvanskeligheder og overbliksproblemer og konfabuleringer og perseverationer og sådan noget, når vi taler i vores privatliv. I vores privatliv, der bruger vi de tre andre kasser. Og det må vi godt. Der må vi godt snakke om, at vi har nogle venner, der er en så umodige og lidt tilbage i udviklingen, eller de er så stedige, og de opfører sig sådan og sådan. Så de her tre kasser, dem er vi vant til at bruge, og vi bruger dem i privatlivet, og derfor er det selvfølgelig også nemmere at bruge dem på arbejde. Men så forplummer det jo også det private og det faglige, fordi vi så bruger de samme begreber, uanset i hvilken arena vi er. Så hvis vi kan bruge begreber for kognitionspsykologien, som vi ikke bruger i privatlivet, og forhåbentlig heller ikke kommer til, jamen så kommer vi automatisk til at føle os mere faglige. Fordi der er bare et eller andet fagligt ved lige at sige, jamen det er jo perseveration. Det er så et ord, man skal sige lidt frisk til. Men der er der bare sådan et, eller sådan taler om folks nedsatte hukommelse, eller hvis man endda sådan lige kan sige amnesi. Altså, det giver der noget, og det giver der en anden stemning, når det er det, man sidder og drøfter. Hvis i stedet for at sidde og drøfte nærighed og stedighed og den slags, som man også kunne sidde og drøfte derhjemme, om nogen eller noget, så giver det giver noget andet. Det giver en anden faglig kondus, at man simpelthen bruger de ord og siger konfabulering. Og siger afasi. Og siger alle de her ting. Så det er jo den bonus, der er ved det oveni, at vi kommer til at bevæge os ind for det her faglige område, og vi får den her fornemmelse af at være faglig, som er så energigivende. Så det vil være den særlige bonus ved det. Vores ord betyder noget. Det betyder rigtig, rigtig meget i forhold til vores strategier. Så der skal luges ud i det. Selvfølgelig skal vi ikke blive hysteriske, men næsten i forhold til, hvad er det dog for nogle ord, vi bruger om de her folk, som vi skal møde.